Helbo, sidste spørgsmål her, inden I skal ned og fejre det i omklædningen. Jeg tænker, oplægget til kampen her. Hvordan var meldingen fra Brian, jeres træner, til kampen? Brian, han fortæller os, at vi skulle bare huske at nyde det her. Det er ikke noget, der sker ret mange. Der er ikke ret mange, der får lov til at opleve det her. Og der var nogen drenge sidste år, der fik lov til at opleve det, da vi også gjorde det sidste år. Ellers så skulle vi bare gå ind og nyde det og kæmpe for hinanden. Og tak for det, Helbo, her fra Mixed Zone i Lysing. Held og lykke i foråret. Jo, tak.